Hej, jeg skal fortælle lidt om, hvad Mobile Open er, og hvad det er for et system, vi har lavet. Mobile Open kan bruges til at åbne dørlåse, relæer eller nøglebukse via betalingssystemer. Det kunne fx være i forbindelse med en butik, hvor man gerne vil give adgang uden for åbningstid til selvbetjening. Det kan fungere med MitID, det kan fungere med Apple Pay, Google Pay, alle kendte betalingsløsninger. Man kan også få det lavet til MobilePay, hvis man gerne vil det. Det kunne også være til toilet, hvor man godt lige vil have, at turister også har adgang for at kunne komme ind. Og på den måde kan vi gøre det via Visa og Mastercard. Vi har også bygget det således, at det kan bygges om til relæ, så det kan fungere med vaskemaskiner eller gamle møntautomater, der lige hurtigt kan laves om via et simpelt relæ. Jeg viser lige her i praksis, hvordan det virker med en standalone løsning. Vi lavede en nøglebuks her, som fungerer på den måde, den er kodet i vores portal. Og når man er det, jamen så kan boksen egentlig virke uden strøm og uden netværk ude på det sted, hvor det er monteret. Den her boks har hverken forbindelse til internettet, eller SIM-kort, eller wifi, eller noget som helst. Den har udelukkende et batteri i, og så den med lige vores portal. Jeg viser lige, hvordan det virker i praksis. Ude ved den her nøgleboks, det kunne fx være til en trailerudlejning. Der placerer man så en QR-kode, hvor man så kan scanne den her QR-kode. Og i det her tilfælde har vi så lavet den her demo-version, således at den kan bookes i en time til 1 krone. Når vi nu betaler den her kroner om et øjeblik, så får vi en PIN-kode tilbage til boksen, som vi kan bruge til at hente nøglen, og igen, når vi skal aflevere nøglen. Boksen kan også holde øje med, om man har nøglen fysisk i boksen igen. Her, når vi trykker Complete Payment her, taster lige et nummer her, udført. Når vi betaler der, så får vi en PIN-kode tilbage. Den her PIN-kode 49 62 46 prøver vi lige at bruge over i vores terminal herovre. Jeg skal lige huske, hvad den hed. Det var 49 62 46. Og boksen er nu låst op, og vi kan tage vores nøgle. Den låser automatisk igen. Og vi får også besked i portalen om, at vedkommende har hentet nøglen. Det er et ganske simpelt system, billigt at anvende. Det kræver ikke, at du har adgang til betalingsudbyder eller noget. Alt det der, det står vi for. Og I er velkommen til at høre mere ved at enten kontakte Ylke Elservice eller kigge ind på mobileopen.dk.